Hi, Hương Soi, ở bên trong chương trình. Lino, that's all my main sister. It's all from Sunday here. Oh, from my oh, today is a come my mail. It's really lovely. Fordi at det synes jeg kunne være mega hyggeligt. Så lige nu er det sådan, at mig og min søster, vi er på vej til København, fordi at vi skal ind på strøget og shoppe. Så jeg har fået mit vlogkamera frem, og så tænker jeg, at jeg vil lave en hyggelig vlog ud af det i dag. Og der står egentlig ikke så meget på programmet, andet end, at vi skal købe noget tøj, så tager vi måske på café eller et andet. Min søster vil mega gerne på McDonald's, men det tror jeg altså ikke, vi kommer. Det, så tager jeg altså noget to go. Så jeg håber ellers bare, at I vil nyde den her video, og lad os komme igen. Så nu er vi kommet til Nørreport, som I nok kan se her i baggrunden. Og mig, Emily, vi har fået fat i lige, hvor vi skal starte med at gå hen. Så vi tænker bare, at vi går hernedad. Se, yes. Der går vi ned, og nu skal vi ellers bare til at shoppe. Det skal nok blive mega hyggeligt det her. Og så skal jeg også gå i vlog i offentligheden. Og det er ikke særlig tit, jeg gør det, når jeg er i Danmark, så. Hvad prutter du til? Han er kaldt med grøntsager. Så hvor skal vi hen nu, MC? Yes. Ej, du må ikke komme med herind. Vi har lige spottet en normal herinde på... Ej, det ser faktisk virkelig lækkert ud. Måske kan vi købe sådan noget bagefter. Okay, så det er sådan, at vi har spottet en normal, og jeg tror faktisk aldrig, jeg har været en normal inde på strøget. Så den tænker vi, at vi går ind i nu. Og så har vi lige været inde i H&M, og jeg fik faktisk købt to ting, som I kan se i en... Hvis jeg køber nok tøj til det, så kommer der en haul video, ikke også? Men lige nu så skal vi ind i normal, fordi der har vi aldrig været, eller jeg har aldrig været før i hvert fald, så. I wanna dance with somebody, with somebody love. Det her, ikke også, det er bare barndom i is. Jeg mener helt seriøst, de der freeze pops, ikke også, jeg havde dem. De fucking sej. Hele tiden, da vi var små. Hvor er det gode minder. Så vi er lige kommet ind i Message, og jeg har fundet nogle bluser, og jeg tror, at jeg har mærket nogle bluser, der er så blevet før, så dem skal vi prøve nu. Samsø, ikke en drengbutik. Vi skal ind i dameafdelingen. Upsi! Så nu går vi ind i den rigtige Samsø og Samsø. Ikke også, Emily? Kvindeafdelingen, som for mandafdelingen. Vi går op først. Så vi har lige været inde i sådan tre butikker, tror jeg, eller et eller andet. Hvor at vi ikke har fundet noget. Så det er virkelig trist, fordi jeg har sådan endelig penge til at kunne købe noget tøj for. Og så er det selvfølgelig så typisk, at der ikke er noget som helst, jeg kan finde. Og så var jeg inde i... Butikker har aldrig været inde i før, men jeg tænkte for gode, som jeg har hørt om. Det var også mega fail, der kunne heller ikke finde noget. Så indtil videre er det virkelig en fail shopping tour, og det er virkelig nederen, fordi jeg har virkelig behov for tøj. Så det er typisk. Hvad med dig, Emilie? Er den fail for dig? Nej. Nu tænker jeg, at vi går ind i Zara, fordi at jeg synes altid, at folk finder sig pænt tøj i den, og jeg kan da aldrig sådan håbe, at lykken er med mig. Emilie, hvad var vi lige ude for? Vi sådan kom gående sådan her, og så åbner der bare sådan et spejl op i ansigtet på os. Hvad laver du, Emse? Keder du dig? Vi har nu officielt givet op. Har vi ikke? Jeg har bare gået på fisketur og sidde fucking ned. Ja, det er fordi vi går ret langsomt, fordi at når man kigger på tøj, så går man jo ret langsomt, fordi at hvis man går på det, kan man ikke nå at kigge på tøjet. Jeg tror vi har valgt, at vi vil finde ud af, hvad var det hed? Det der Chinabox. Chinabox, ja. Vi gik på et sted, hvor der var det, og så synes vi egentlig, det så ret lækkert ud. Eller faktisk så vi, at vi så ikke, hvad det var. Jeg synes bare, jeg prøvede det, da jeg var i København. Nå, synes, det smager faktisk ordentligt godt. Okay, så det har vi tænkt os at gøre. Jeg har aldrig været derinde, eller været... Okay, det er ikke noget, det er ikke en restaurant. Sådan et de der... Sådan et lille fastfood sted. Sådan en sidebutik-agtig, jeg ved ikke, hvad man kalder, men den er sådan, de sidder inde i bækken og står man udenfor. Jeg tror godt, de ved, hvad jeg mener. Men ja, så der tænker vi, at vi vil gå hen nu for at se, om vi kan finde noget mad, og så tager vi nok ind på fisketøjet, fordi at, ja, jeg har givet op på herinde. Jeg har været i syv butikker nu, og der er bare nada, så nu håber vi, at vi kan finde noget der. Vi tænker bare lige, at vi er mega sultne. Derfor så tænker vi, at vi tager noget mad nu, og så Emily er meget fast besluttet på, at vi både skal på McDonald's og på Starbucks på fisketøjet, så der får vi også noget mad senere. Men en bus og tog. Ja, det er i hvert fald det, vi skal gøre nu. Køb noget mad, og så finder vi et tog og tager til fisketøjet.
Så nu har vi fået det, og jeg har fået spring rolls, indbagt kylling og nudler. Og hvad har du fået, Emily? Jeg har fået ris, indbagt kylling og spring rolls. Så nærmest det samme. Smager det godt? Vi har lige sat os her ved det der mini springvand-agtigt noget. Og skal tage lige at spise lidt, inden der vi tager toget. Nu prøver jeg at få min mad op. Ja. Og det smager virkelig godt. Så min mad her, men det er lidt svært, når man ikke har sådan en chopstick, så man bare har sådan en gaffel, hvor det hele rykker. Ja. Yeah. Vil du ikke sidde mod mig i stedet for? Nej. Så vi kan sidde og snakke med dem. Sorry. Hun nuller det. Hun nuller det. Ja. Så er det jo ikke så alt så gode. Jo. Prøv at jeg kan diskutere. Svaret ja. Mukbang! Nå, ja! Jeg tror ikke engang, de kan se mig, for at være helt ærlig. Det tror jeg godt, de kan. Kan I godt se mig? Jeg kan ikke se meget, fordi solen er lige der. Det kan jeg. Vi er kan de godt se mig? Ja, det kan. Okay, så mig og Emily, vi laver lige en mukbang her, så vi er med at spise. Mukbang! Ja. Skidigt. Jeg tror ikke, de kan høre os. Nu ved jeg ikke, om I kan... Det er bare undertøjt. Ja. Men hvis jeg ikke engang selv ved, hvad jeg siger, så sætter jeg bare falsk undertekst. Så dæk der et eller andet op. Ja. Hvordan skal jeg kunne lide den? Skide godt. Så. Nu der, hvor vi rent faktisk mangler noget at drikke. Mmm. Åh, det smager godt. Du råber lidt. Undskyld. Hvis du er så tørst, tag noget derfra. Ja, det kan du bare gøre. Stik munden op, jeg filmer det. Ja. Ved du hvad, det var lige ved, hvad man havde behov for at sige? Ja, ikke? Må jeg godt smage noget af din ris? Den smager ordentligt godt. Mmm, hvad smager noget af min? Ej, den smager godt. Jeg må godt spise ikke en stor. Lad være. Jeg kan ikke spise med. Med risen? Mmm. Men nu er den jo helt varm. Din titel, den bliver sådan strøget plus mukbang plus så ja. Så shoppingtur slash mukbang. Ah. Mukbang eller mukbang? Mukbang. Jeg ser mukbang. Nu lige fordi, jeg så en video, hvor der var nogen, der snakkede om det, ikke også? Altså, det var ikke det, videoen gik ud på, vel? Men så var det sådan et, how to pronounce it. Ja, det var sådan, så er det mukbang eller mukbang? Og så tror jeg, der var en, der sagde, at det var kinesisk eller et eller andet. Eller japansk eller sådan noget, så derfor hedder det mukbang. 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 Hvad siger jeg? Jeg siger mukbang. Jeg siger mukbang. Men jeg ved det ikke. Mm-hmm. Vi slår det op, hvem der har ret. Okay? Mukbang. Jeg er lige glad. Jeg vil gerne vide det. Det der mærke i dag, at i dag så er det sådan den 19. Den 19. oktober. Og vi sidder her, og jeg har det varmt. Altså, i oktober føler det, at man begynder at komme i tørklæde. Og ved I hvad, det havde jeg også på for 2 uger siden. Og nu er det sindssygt varmt igen, når jeg sidder her og sådan lidt. Hvorfor tog jeg ikke en t-shirt på? Jeg forstår ikke det danske vejr. Mm. Skal vi lave rigtig mukbang? Ja, altså. I kan ikke høre mig, men. Det er så meget. Det er mukbang, ikke så meget. Skide godt. Mm. Okay. Jeg tror, det var alt for det, jeg skulle ses, vi nok kendte i toget. Vi skulle have taget en med 5. Ja. Hvor er vi landet henne? Vi står på, hvad den hedder, Dybelses. Hvor det er, vi skal have på fiskekort, der ligger lige deroppe. Ja, perfekt. Hvad hedder det? Dybelsesborg? Dybelsborg. Nå, Dybelsborg. Tror jeg nok. Jo, er det derfor, du giver mig Starbucks? Ja. Er hun ikke sød? Hun giver mig Starbucks, så... Nej. Tak for Starbucks, MC. I... Ja, det var min kæft. De kiggede tilbage. Ja, de gjorde så. Det ville jeg også gøre, hvis der var en, der kiggede med kamera. Nå, vi har lige været inde i den der Deichmann, der kunne ikke finde nogen sko, og så vi var inde i Biomoda, der kunne heller ikke finde noget tøj. Så nu vi... Ja, selvfølgelig Emily. Så nu er vi inde i... Okay, lyser ved her. Så nu er vi inde i... Så nu er vi inde i Kings and Queens. Det er seriøst det bedste, hvis flyverdragter kommer på mode igen. Vi snakker om det i skolen for sjov skyld, og nu har jeg set flyverdragter så mange steder. Mig,
Emilie, vi har lige fået købt noget slik til i aften, fordi det er fredag i dag. Og så har vi købt noget drik, fordi vi var mega, mega tørstige. Så det fik jeg ikke lige vlogget, men det tænker jeg heller ikke er så spændende at kigge på. Og nu så er vi inde i H&M igen, bare på fisketøjet, for at se, om de har nogle spændende sager, vi kan købe her. Noget, som de ikke havde på strøget. Er det mig? Det er de cute alligevel. Er det mig? Ja. Ja. Okay, tak. Er det vores tog? Det er ikke vores tog, der kommer. Nej. Jeg ved ikke, da hun skulle blive blændt, så sagde den sådan, din så hun er bare gået uden at lade. Hun kører jo lovligt lige nu. Hvorfor filmer hun helt? Der er lige nogen på rap. Tror du, du er Instagrammet? Det er jeg. Ja, hvor mange følger har du? 412. Vi var lige hurtigt i message, hvor jeg købte faktisk to ting. Mega luksus, jeg er mega glad for det. Og nu kan vi så gå ned til, der var bussen. Nej, toget kommer. Her, det kommer lige her. Perfekt. Der. Det er det tog, vi skal med, så det er bare lige helt perfekt. Og så skal vi ellers bare hjem med, tænker vi. Og vi når ikke at sidde ned. Det gør vi bare ikke. Ja, ønsker os held og lykke med at finde en plads. Så jeg er nu kommet hjem sammen med Emily. Vi var også lige et smut i Køge, hvor vi var inde i H&M og i Gina Tricot. Jeg fandt noget i H&M, men jeg fandt ikke noget i Gina Tricot desværre, selvom der var en masse ting, jeg prøvede, men det sad virkelig forfærdeligt. Og jeg prøvede nogle bukser i ekstra små, og de var stadig sådan her stykke for lange, så... Ja. Yeah. Nå, men vi er i hvert fald kommet hjem nu, så jeg håber, at I synes, at den her vlog har været hyggelig. Jeg ved ikke lige, hvor spændende den har været. Jeg har ikke nogen idé om, hvor meget det er. Jeg har sådan opdateret og vlogget i dag. Jeg tænker mig, at Emily filmer et haul her en af de næste par dage, så hold helt klart øje med den. Så glem selvfølgelig ikke at abonnere på min kanal, så I kan glemme af mine YouTuber-videoer. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses i alle mine fremtidige videoer. Hej!